venner. Og Peter. Det har jeg ventet på i 25 år. Hvis Heidi og jeg, vi opfører sådan lidt akavet, så må I undskylde, men vi har ikke prøvet det her før. Så det hele er lidt nyt for os. Og vi håber heller ikke, vi kommer til at prøve det igen. Sølvbrødder. Tak for billederne. Det var flot. Jeg vil godt synge en sang. Og jeg er ikke nogen sanger, så jeg kan godt love jer, at I kommer ikke til at sidde bagefter og tænke, hold fast, det var den største musikalske oplevelse, jeg har haft i år. Jeg hører til de mennesker, der synger med hjertet, så hvis du vil have noget ud af sangen, så skal du lytte med hjertet, ikke så meget med ørerne. Når jeg nu synger en sang, så er det fordi, at jeg tror på, at enhver mand skal synge en sang for sin kvinde mindst én gang i sit liv. Og da jeg ikke har sunget for Heidi før, så tænkte jeg, at det ville være en god anledning i dag. Og jeg mener, at vi som mænd skal synge for vores kvinder, det mener jeg. Ja. Knud, hvor sidder du? Hvor sidder Knud? Knud Greve, han sidder dernede, prøv at se, han har hånden op. Han er en af mine forbilleder, han er 85 og nyforelsket. Men han har også virkelig scoret. Han har virkelig scoret. Jeg sidder nederst og græmmer sig i den lille, den søde lille dame. Hun er simpelthen, hun er Danmarksmester i hotdog. Hun er Danmarksmester i hotdog 1979. Så kan man næsten ikke score bedre. Der er nogen, der har beregnet engang, at hun har lavet så mange hotdogs, så hvis man laver pølserne efter hinanden, så vil man nå længere end til München og tilbage igen. Er det ikke 48 år? 48 år. Men Knud, jeg har gjort det lige så godt. Og jeg vil synge en sang for Heidi, det ved hun ikke, men det ved hun nu lige om lidt. Og det er en sang, der blev sunget af det hotteste bluesband i 60'erne, der hed Muddy Waters. Og det var den 150 kilo store, sorte bassist, der sang. Og da jeg hørte den første gang, så tænkte jeg, at det er helt utroligt, hvordan han kan udtrykke det forhold, Heidi og mig har. Vi var ikke engang født, da han sang, og alligevel så er det en sang lige til Heidi og mig. Det udtrykker lige præcis det, vi har sammen. Og jeg har prøvet at oversætte den til dansk, og jeg har prøvet at være så nøjagtig med teksten som muligt, for ikke at ødelægge det. Og så må I huske at lytte med hjertet, ikke også? Min kone kysser, og hun giver mig et klem, og hun ser på mig og siger, mens hun siger, at alting er okay, så bliver jeg nervøs. Men så bliver jeg godt nok nervøs. Jeg er en nervøs mand, og jeg skælver dybt i min sjæl. Hver gang min kvinde hun krammer, så føles det så godt. Jeg glemmer alt omkring mig, både stort og småt, for jeg bliver nervøs. Men jeg bliver godt nok nervøs. Hey, jeg er en nervøs mand, der kommer, og jeg skælver dybt i min sjæl.
sig, ja, så går lyset ud.